er det for en mundkur, du har fået? Ja, så kan man også være. Rikke, hvor kommer så fra? Skål. Men lad sig godt, eller? Nej, det har jeg jo fået bevist. Du smadrer glasset, når du går ned, så. Nej. Og så foran mig, og så fik jeg godt brug i næsen, så kunne jeg kolde mig. Ja, for du havde det ud i næsen, der ikke er sådan noget. Jørgen, må jeg få et forsøg mere? Hvad skal du tage? Hvis jeg... Der var lige lidt mere her sidste gang. Skål. Det var så andet til dag. Okay. Kille. Nej. Så er der fandme en video til Facebook. Det er pinligt falsk. Fuck, det er svært at synge. Så skal du synge. Over jorden. Nu er streng. Det skal over. Du må ikke være jorden. Og din nakke skal være helt stram. You can do it, Johan. Du skal ikke komme jorden. Jeg rammer ikke jorden. Jo, du gør det. Nej, jeg ligger på gulvet. Nej. Hvad er det virkelig så dårligt? Kom nu. Nej, og nu. Nej, det er slapsvans. Åh, Skal nej. Jeg skal bare vente på min røvsprækker på kameraet hele tiden. Skal du frem? Længere frem. Længere frem. Kom nu. Hey, Johan, skal jeg ikke filme? Nej, han brækker sgu da armene. Nej. Nej, det kan han ikke. Johan, skal jeg stoppe den? Okay, jeg sidder meget selv på. Johan, skal jeg stoppe den? Jeg kan så starte. Der var en en. Er du klar? Ja. Fordi jeg spredte Og de prøver også på at lave et hjul her. Kan du se? Skal mig og Rikard prøve? Nu bliver det nederst. Okay, jeg ligger ned også. 9, 10, smil, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, jeg synes det går langsommere, 21, 22, 23, 24, 25, 26, nu er det ikke sjovt mere, 28, 29, 30, Det er min storebror. 12, 13, Sofie, du skal bare sige, hvis du har problemer i skolen med nogen. 16, Ja, det gør jeg. 18, 19, 20 år der. Ej, hvor flot! Der er aldrig nogen, der Det er måske din knæ skal jo ikke bare være jorden. Nej, jeg tager selv over det. Go! Så er du bare til Go! røsten. 1, Hun er jorden. Hun er Det er min far. 4, 5,